Der vil jeg lave en hang 5 tutorial, men en hang 5. Den første er fodposition. God måde at starte på, det er at have sin fod cirka her. Ja, og så skal du bare komme højt op i den, så meget du kan. Der er lige en bil her, så meget op du kan, hvor du cirka den her højde. Så du lænder ind over styret. Så skal du bruge dine arme til at holde dit vægtløft der forover. Og du kan bruge dine arme rigtig meget. Det er næsten noget af det vigtigste, det er at holde balancen. Og en god måde at lære det på, det er, nu hvis jeg bruger højre fod til at hænge fejle, eller mit fod på, og den venstre fod her til at balancere. Så prøv at starte med at, den fod du balancerer med at prøve at bremse med den. Så vi gør sådan her. Ordentligt op i den. Men du lærer at gøre det mange gange, så det er godt. Så kan du prøve at lave hænge 5, så kommer du sikkert til at lære det rigtig hurtigt. En god måde, det er at have sådan et mål at gå efter. For eksempel, så siger jeg et hænge 5 på det her blad med sådan der plastik ting. Så lærer du så at tage den længere og længere, og så til sidst så kan du lave den rigtig lang. Så prøv lige at lave den lang. Hej alle sammen derude. I dag skal vi lave en half cab whip, altså half cab tail whip. Og så det første trin man skal lære, det er jo selvfølgelig at have en god fake, og man skal have en god 180, ligesom ham. Og så, ja, når du så har den, så kan du bevæge op her, sådan her, og så den tail whip på en 180. Og det er så det, jeg skal vise jer nu. Hej, i dag skal vi lave en tutorial how to heel whip. Og første ting du skal gøre ved at lave heel whip, det er nok at lære tail whip og alle barspænd og alle de andre ting fra heel whip kommer. Så, men i hvert fald, du skal have en god bunny, hvis det skal se sejt ud, du skal have et sejt bunny her. Så lad den komme godt op i luften for at kunne catche den. Skal du starte med, at du skal have din fod her og her. Så du kan, ja, så de står rimelig tæt på hinanden, for ikke at stå heroppe og her, så er det rimelig umuligt at lave. Så du kan starte med at gøre sådan her, have dine fødder her, og lave bunny, imens du flipper den anden vej rundt, når du laver tail whip. Og så kommer den egentlig til at se sådan her ud. Jeg hedder Christian, jeg vil lave en fysik tutorial. En god ting at lære det på, det er at kunne lave gode bunnies. Og lære at du skal kunne 180 næsten hver gang. Og så skal du spænde den, og bare lære at spænde rigtig godt. Og så skal du falder så godt mange gange på din for 16 som her. Så kan jeg jo vise dig. Man gør. Og den anden.